Velkommen til Economic. I denne hjælpevideo vil jeg vise dig, hvordan det er, at du kan gå ind i dit administratormodul under dit virksomhedsregister og administrere en kunde eller din egen aftale. Klik på punktet Virksomhedsregister, og afhængig af den aftale, som du egentlig gerne ønsker at skulle administrere, kan du gå hen og klikke på punktet Administrere herude i højre side. Og det næste, der så sker, det er, så er man inde i regnskabsaftalen.